Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag kommer jeg til at spille pandekode sammen med... Mig. Hvad laver du der? Åh. Ej, og det Bravo. Nej, der er ikke fucking chance, bare gå ind og join dig. Du gik selv. Det der skulle du se inden, når det er altså. Bruh. Okay, jeg skal jo ikke bare sige det, det er fint, og så begynde. Nå, kom. Efter 7 år. Ja da. Ja, det gør jeg. Efter 7 år. Bruh. Jamen, vi skal gøre det her gangen. Så vi skal starte med skolen, så det næste, det næste. Ups. Det er skolen, som jeg sagde. Fuck mig den her. Kom her. Sådan er det så. Tag en omlagt. Tag en omlagt. Tag en omlagt. Tag en omlagt. Bæffers. Er der nogen? Jamen, der. Nå ja, der er også tal på det. Der er også tal på de fucking døre. Godt. Jeg har en nøgle. Chokris. Benny, prøv at se mine fucking øjne. Prøv at kigge på mig. Se her, jeg er Superman. Prøv at slukke dit lys. Jeg er Superman. Mine øjne, de lyser.
Du skal dø. Står den og fucking danser? Men det ved jeg ikke. What the fuck? Test nu. Jeg ved ikke hvad fuck jeg laver. Jeg er så pussy. Bare gå tilbage. Og sige fuck dig Adam. Ses. Ja. Det er så højt på net, den der lige her. What the det der står oui. Det er ligesom noget til. No. Jeg har din stream slukket, men så slukker jeg også min. Jeg vil høre seriøst, jeg ved ikke. Nej, den er på medium. Men hør. Den jagter mig. Så var jeg løbet under trappen, og så løb den ikke med. Den er under os. Den er også. Den er under. Jeg har det stop. Jeg havde det stop. Adam, jeg er jo dødelig. Det er en god idé også at have glassene, på den så kan man kaste den over det, man bliver jagtet. Jeg smidt den.
Hvad, kan du så ikke høre mig? What the fuck? Hvad fuck kan du høre mig? Det var jo... Kom nu! Fuck. Jamen vi mangler... No, what the fuck? Nej, det er ovenpå, der hvor vi var før. Jeg har smidt den for en nøgle. En mere gammel nøgle. Du kan give mig hammeren, så... Du kan give mig hammer... Kom. Er der med en bøs? Fuck. For helvede også. Fuck. Nej. Den kommer op nu. Hvad fuck laver du? Ej, var den flot. Bruh. Den snuser til dit knæ. Vær stille. Jamen, jeg kan kun høre dig, når det er, jeg står virkelig tæt på dig. Eller på net, ellers kigger jeg på mig selv i nærdyr. Løb nu og hjælp mig. Jeg er død. Jeg er død under trappen. Yeah. Kom nu. Det er der, hvor jeg døde henne. Der er et reb der. No. Ind i den anden der. Kan du gå hen til lige og hjælpe, tak? Fucking 5 år senere. Jamen så... Er der ikke Micket og Reb derinde? Eller var det nedenunder? Nå, det var nedenunder. Der er Reb og Micket. Nå, der. Hvor fuck blev du af? Huh?
Adam? Der gik ikke engang et sekund, og så mistede jeg ham seriøst. What the fuck? Bruh. Jeg har en nøgle, men jeg ved ikke til hvad. Nå, haha. Kom, kom, kom. Okay, giv mig. Adam. Jeg har en nøgle. En gammel nøgle mere. I må undskylde for dem, der lader mig i baggrunden. Det er mine fætre. Og så min storebrors kone. Som der er de kuk. Og selvfølgelig med jeg fætre med nervører. De lader mig i baggrunden. Fuck. Det er min barnebarn. Det er min storebrors barn. Det er min storebrors barn. Olie? Så tager jeg. Men det er motor. Men vi kan slippe væk fra en bil. Okay, Oliver. Og så. Det der hedder ikke en motor. Det der hedder benzin. Men der er forskellige måder. Lad os prøve at gå ned nu, kom. Bruh. Bruh. Det var så den gik igennem bordet. Adam. Jeg gør sådan, den kendte navn. Adam. Adam, vi skal godt, du har bøs. Fuck, den er langt bagud. Jeg har sådan noget. Meow. Bruh. Oh fuck. Adam, hvor er du henne? Nej. Den står stille. Den står stille. Du er bedst. Nej.
Adam, Adam, Adam. Nøglen er her. Nøglen er her. Jeg har 3 nøgler på mig. Hvorfor er det på min skærm? Oliver, slip væk. Jeg har åbnet deroppe. Jeg har åbnet ovenpå. Med den der. Hvad? Hvor? Hvad? Bruh. Jeg har åbnet døren. Eller den her dør. Du kan gå op med trappen og op og slippe væk med trappen. Og det er den her med stigen, ikke? Fuck. Jeg troede lige, at du løg for mig. Seriøst, hvorfor kan vi ikke bare tage våbnet med? Meget fucking nemmere. Et plaf, blam blam, død, hej hej.